Nå. Det er smart. Det er smart. Det ved jeg ikke om det er, men nu vil jeg prøve. Og her er så rentløs gård, som jeg havde tænkt mig, at vi skulle kravle udenom. Så det gør vi. Er det vildere end det, vi har lavet de andre dage? Ja. Ja, altså tror jeg ikke. Det var halvdag. Nej, du jo. Det var ja. Ta-da-da-da-da. Har du set nogle fine trappetrin der? Ja, det var lidt lange. Ja, man skal tage den lidt på tværs. Det er jo det. Ja, lidt kilder. Det gør det langsomt. Super. Super. Det går hjem til venstre på op deroppe. Ja. Ja. Det er det. Kan I finde nogle trin at træde på? Ja, det er måske ikke så dumt det der. Det er måske ikke så dumt det der. Ja! Hæft for i kameraet. Yes, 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 yes. Det var lidt sjovt. Der var en, der var løst. Ja, ja. Det er lige det med ikke at få fat i sådan en. Jo, jo. Der kommer flere endnu, kan jeg se. Det var løst. Du er noget, man skal være. Hvis du... Den står inde i. Den står inde i, så jeg tror, at du kan prøve at skubbe til den, så vi kan... Er det ikke den der? Der er slet ikke nogen. Nå, det er den der står løs, ja. Jamen, så gå ned der. Det gælder nemlig hele tiden om at se sig for at finde de steder, hvor der er kortest afstand til det næste trin. Og det kan godt være, at det ikke er den nærmeste vej. At man skal zigzagge meget frem og tilbage. Sådan, ja. Og så er det den vej? Nej, det er faktisk nemmere at komme over her, jo. Ja. Ikke? Fordi, og så kan du vende det og gå tilbage på det trin der, så bliver der ikke så højt til. Nej. Er du stadig meget rolig for os? Jeg er rolig for jer, ja. Ja. Det ser rigtig fornuftigt ud, den måde, den bevæger jeg på. Jamen. Sådan, ja. Der, hvor trinene er lavest, det er hele tiden der, man skal gå ned. Det er ikke sikkert, det er den nærmeste vej. Samtidig skal man sådan zigzagge lidt. Hvad skal jeg så? Ja, du skal hen på de sten der.
Sådan til. Og så, skal, så kan du finde nogle trin nedad her, ikke? Ja, ja. Nej, rolig nu. Ikke noget med at begynde at løbe med benene. Nej, der er ikke løse sten. Jamen, det er der ikke. Jo, det er der, men jeg siger ikke, hvor det er. Prøv at finde de små trin. Sådan, yes. Du har fundet en kant at holde i. Det er meget fornuftigt. Sådan, yes. Bare, bare stille og roligt. Ja, det kan jeg. Kan det ikke passe? Nå. Nå, nu skal jeg lige rundt om her. Hvorfor kan det da ikke passe? Går det fint, det her? Ja. Hvorfor går du den anden vej igen? Ja, for at vise dig, at jeg godt kan gå her uden at holde, jo. Altså. Jeg skulle herop og tage et billede, tænkte jeg. Ja, det er super, det der. I står vel ikke og griner, vel? Så mødes vi her. Nej, vi skal derop. Nå, derop, ja. Så her kunne vi jo danse, jo. Her er jo masser af plads her. Ja. Nej, jeg vil selv. Jamen, det er fordi, at jeg klarer jo at være fra mig selv, så jeg er nødt til at kunne selv. Ja. Det er fint. Super. Man kan ikke regne med, at der står sådan en overskæld. Det er mest mærkelige steder, vel? Her har vi så rangkløvet skåret fra den anden side af. Ja, det er super. Super. Så vi skal op der. Kan I se den der sten, der ligger skråt? Det er det oppe i hullet, vi skal. Jeg forstod, at der var nogen, der var på igennem. Det kan man også jo, men det er lidt svært at komme opad, fordi der er lidt stejlt i den anden ende der. Men var det der, vi kiggede ned? Det var der, vi kiggede ned op fra den anden side af, ja. Det er det, der hedder Randkløveskåret. Det er simpelthen den sprække der. Ja, det er ikke særlig godt. Nej, jeg tror, du skal ned. Ja, det tror jeg, det er det nemmeste. Sådan, ja. Bare se, det er nemmere, end det var, hvis du skulle kravle ned heroppe fra, ikke? Og I skal ikke forhaste. Ikke forhaste. For det tager altså uhyggeligt lang tid, hvis vi skal have en helikopter hernede og hente nogen. Eller jeg skal bære jer op. Det tager
Så det er meget bedre at bare give sig god tid og så komme sikkert rundt. Men nu er der sådan en, der vil... En snubletråd der, det vil jeg... Så er afsted. Er du sikker på, at din fod ikke glider? Det tror jeg ikke, den havde gjort alligevel. Men det er den der sådan, fornemmelse, om man tør til at sætte der. Prøv at se her. Jeg kan ikke se sådan noget. Nej, jamen, det kan man heller ikke. Jeg tror, det er noget med, at når man har kravlet rundt nogle gange, så ser man de der nemme steder, ikke? Skal jeg give dig en hånd, Marianne? Ja, tak. Ja. Jeg skal hive mig til. Hvad skal det hedde? Et klippeklatringskursus? Ja. Det er en første øvelse i dag.